Yes, bjerg til at starte med, og så slutter min vertikal. Og det er fordi, vi starter med at skubbe væk fra os selv. Hvis jeg starter med at trække mod mig selv, så kører jeg fuld vertikal derfra. Ja, I hopper bare ned, når I føler for det. Jeg vil bare lige vise en sidste ting heroppe. Kom Lasse også ned i morgen, eller? Ja, han kommer. Okay. Han er i Aarhus nu, eller? Ja. Ja. Ja, han kommer i morgen der ved 12.10. Jeg skal træne med ham i morgen. Nå, skal du? Ja, vil du være med? Ej, du har vel fredagstravl som altid. Jeg vil bare lige vise en sidste ting her. Når vi pusser indvendigt på sådan nogle vinduer her, tager jeg selvfølgelig af her, men jeg skal være opmærksom på, at det her aftæring er selvfølgelig fiberklud i siden. Hvis jeg åbner her, så ligger der vand herinde under, og der vil også ofte ligge vand her. Se, der ligger vand her, ikke? Det skal vi altså også lige have tørt op.